and gentlemen, velkommen i denne sal. I skal nu være vidne til en storslået fortælling om den tapre Peter Pan, drengen, der ikke vil være voksen, og hans vilde eventyr. Fortællingen starter en aften i Uptown London hos familien Darling. Mørket har sænket sig over byen, og herr og fru Darling er netop på vej til pokeraften hos nære venner. Det er naturligvis ikke strip-poker. Børnene Wendy, John og Michael er på vej i seng, hvilket ikke huer dem. Men Liza, deres benhårde nanny fra downtown London, skal man ikke løbe om hjørnet med. Men nu, kære publikum, sæt jer tilbage i stolene og nyd denne forestilling. Der bliver fart over feltet. I guarantee you. Kom så børn, nu er sengtid, og husk ingen snak, når der sagt godnat. Hvorfor nu? Godnat, John. Godnat. Og godnat, Michael. Godnat. Sov nu godt, til vi ses igen i morgen. Vi vil altså have en godnat, hvis du var inde i går. Hvad ser du efter, min pige? Ikke noget. Jeg er sikker på at være noget. Jamen, jeg ser slet ikke efter noget. Kun hvad? Du ved, du kan fortælle os alt. Jeg tænker bare på, hvordan Peter Pan kan komme helt her til vores vindue. Jeg kender altså ingen Peter Pan. Kom, Peter Velli. Har du nogen til at se? Det er på ingen måde muligt. Vi bor på anden sal. Men mindre af familien med en ninja, så er han op høj. Er det ikke så igen? 12 power! Det er sandt. Jeg så ham. Hans tøj var altså mega grønt. Først er den anden. Sværger med køben, han er mega grønt. Ikke mere nu. Godnat
Jeg kan vist lige nå at synge en lille godnatsang for jer. Klokkebitch er ved at jagte Peter Pans skygge, for den har han tabt. Men nu sker der noget. Hvem er det, der kommer der? Det er mig, der står her ude af Hvad laver du her? Hvad tror du? Jeg skal have sat den åndssvage skygge fast igen. Tror du, jeg er taget tilbage i drømmen uden min skygge? Er den faldet af? Ja, og den vil ikke holde fast. Jeg kan måske sy den på igen. Lad os prøve. Jeg har nemlig lige fået mit symaskinkørekort for håndværk og design. Tillykke. Men det er sikkert dødsvært. Hvad er det for en bimle, der bange? Hjemme kommer der ikke så sent. Nå, det er bare klokkebitch. Hun er ikke den sødeste af det findes, men hun kan godt være ret gang imellem. Er hun farlig? Hun ser noget sur ud. Nej, det er hun ikke. Så er skyggen på. Du må hellere prøve den. Tja, den er ikke som før, men det skal nok få det der. Klokkebitch kommer. Hvor skal I hen? Tilbage til drømmen selvfølgelig. Skal du sige tak? Du kunne jo prøve med tak, fordi du syede din skygge fast igen, Wendy. Hedder du Wendy? Ja, jeg gør. Wendy, darling. Sig det så. Så kan det jo være. At hvad? At jeg giver dig et kys. Hvad nu? Hvis jeg kysser dig først? Nej, det går ikke! En kvinde lader sig ikke kysse af en herre, hun ikke kender. Sådan, jeg stod der. Det er mit kys. Sikke du vrøvler, du er ligesom min far. Din hvad for noget? Ja, Peter Pan er jo drengen, der ikke vil være voksen. Derfor forlod han sine forældre, da han var lille. Han boede i parken sammen med alferne, og når der var nogle børn, der blev glemt af deres barnepige eller forældre, ja, så sendte alferne dem til Drømmeøen. På Drømmeøen har Peter en hel bande af glemte drenge. Dem møder vi måske senere. Klokkebitch ser lidt utålmodig ud. Måske vil hun snart gerne tilbage til Drømmeøen. Au! Hvorfor river du mit hår? Fy, klokkebitch. Hej, hvem er I? Det er mine brødre, John og Michael. Men nu har I vækket dem. Hvor fedt! Måske de vil med til Drømmeøen. Hvorfor skal jeg ikke med? Det er absolut ikke for piger. Hvis der er nogen, der skal med, så er det altså mig. Jeg vil altså en iPad med. Vent lige lidt, alle sammen. Hvordan kan vi vide, at du kan føre til Drømmeøen? Selvfølgelig kan Peter Pan føre til Drømmeøen. Han bor der jo. Men Peter, kaster smukke havfruer på din ø. Og hvad nu til klor de andre rødder? Jeg er normalt symbolierende. De er så sjove og kreative. I vil møde dem alle sammen. Fedt, de klarer sig blank ud. Lad os så sætte dem afsted. Nå nej, I kan ikke flyve. Vi må låne noget alt for stå på klokkebitch. Kom her, du skønne bitch, og luk mig dåsen.
Vi er klar. Bare gør det for mig. I skal tænke på noget smukt på det. Så skal I bare smøre. Drømmeøen. Den anden stjerne til højre for månen. Og lige ud til morgengry, og så for enden i Mælkevejen. Ja, der ligger den. Hvad må der venter Wendy, John og Michael? Som I nok kan forstå, så er herre og fru Darling, Liza og Nana meget bedrøvet. De ved jo ikke, hvad der er hent deres børn. Herr Darling har besluttet at stå som vagt på børnenes værelse, indtil de forhåbentlig kommer hjem igen. Men hvem ved? Hov, nu kan jeg høre drømmeøen nærme sig, og de glemte drenge!
Klokkebitch siger det. Ja, når Klokkebitch siger det. Hvad siger du, Klokkebitch? Skal vi skyde Wendy-fuglen? Vi skyder den, så vil vi have pænt start deres. Ram mig i brystet! Yeah! Jeg fik den! Jeg fik den! Peter! Peter tilbage! Se, Peter! Vi har skudt Wendy-fuglen! Og mig skød. Ja, det var ham, der skød. Hvad er det, vi gjorde? Klokkebitch sagde, at vi skulle skyde Wendy-fuglen. Og de blev stramt af os. Klokkebitch, vil du straks komme herhen? Jeg er meget vred på dig. Jeg vil aldrig se dig og min dåse igen. Forsvind! meget sjældent på Wendy. Førhen har hun jo været den eneste pige sammen med Peter. Men nu har Wendy måske overtaget den rolle. Men heldigvis er Wendy slet ikke død. Se bare, pilen ramte lige midt i halskæden, som hun havde fået af Peter. Se, pilen sidder fast i det kønsorgan. Nu er hun slet ikke død alligevel. Vi lægger ned i hulen, til vi er rask igen. Nej, sådan kan vi ikke behandle en rigtig dame. Hvad gør vi så? Vi bygger et hus over hende. Vi bygger et hus, vi bygger et hus, vi bygger et hus, et hus til Wendy. Vi bygger et hus, et hus, og dus og sand. Så til Wendy. Vi bygger et hus, jeg bygger et hus, jeg bygger et hus, der er alle Wendy. Og jeg er så god, jeg ligger tro. Så vi bygger et hus til Wendy. På en dag, hvor regnen stiger ned, er
der slår mod strandkanten. Her er så stille, men om lidt vil der være megen snak. Det er jo piger, som bor i havfruernes paradis. Havfruer kan godt være meget dumme ved hinanden, men det skal I ikke tage. Kan I høre havet? Gud, hvor er jeg lækker. Mit hår sidder bare helt perfekt i dag. Ja, det har pyntet efter, du begynder at bruge skæld-shampoo. Du er bare sådan på min nye kammusling. Nej, med mit udseende og min krop har jeg vist ikke grund til at være den mindste smule misundelig. Tænk! Jeg var nødt selv at få lavet lyse striber og blå bølger i går. Det er super pænt til dig. I stedet for det let røde. Selv er måske ikke prinsen på den hvideste hest, men han kan altså det med hår. Var det dyrt? Jo tak, det kostede 30 perler. 30 perler. Du har mistet havsalt. Nå ja, hvad gør man ikke for sit hår? Because I'm worth it. Nej, hvor var det en skøn oplevelse. Hvor var de smukke. Ja, det er altid sjovt med, selvom de kommer op i, hvordan de ser ud. Gør piger altid det? Jeg så Peter, som er piger. Hør, hvad er det for lyd? Hold et øjeblik! Jeg er ikke vant til at gå så langt. Åh, for helvede! Vi må holde en pause. Vi er der næsten, din idiot! Kom 4 skridt nærmere af sort lem, og du ved selv, hvad der sker, hvis vi ikke bringer blusen færdig. Tøsen her skal sættes ud på klippen, så hun drukner ved højland, men jeg skulle skille dig dræbe. Åh, for helvede!
han være bandit, og se nogle venner han har. Men godt, at Tia-Lili slap fri med Peters hjælp. Nå, nu er Peter og Wendy vist nået tilbage til hulen. Lad os se, hvad der videre sker. Var jeg ikke god til at din klog stemme? Nå, nu kommer drengene. Peter, se at komme skjult. Der er farmefærre. Hvad sker der? Indianerne kommer! Det var så lidt. Vi må hjælpe hinanden på den fælde, MC Klo. Fremover hjælper jeg modstænder. Du ser Klo, han er meget fanget. Salut til Kanto Peter! Vi alle sammen elsker Peter Pan. Ikke mere fjender. Ikke mere fjender! Og Peter Pan fik sluttet freden. Og Tia-Lili nu er i sikkerhed mod den onde MC-Klo. Men kan I se de MC-rødder? De har nu fundet ud af, hvor Peter og hans bande holder til. Det er ikke så godt. Lad os håbe, de ikke siger noget til Klo. Hør! Er det ikke Klos kværn, der kommer kørende? Åh nej! Hvad sker der nu?
Kom, Flo. Du kan altid regne os. FC Klo forever! Forever! Ja, I rødder. Hør godt her. Rødhuderne angriber altid daggry. Men hvidhuderne, de angriber aldrig i 10-tiden. Så vi angriber naturligvis i daggry. Indianerne er træt efter mormanden. De ser ikke en skid. Og så står det til. En meget simpel sag. En meget simpel sag. Fin plan, Klo. Hvad siger andre? Er vi planen genial? Lykke livet til Klo for en slåskab. I morgen efter daggry står det til. Og så kan vi endelig vælge. Bye bye til Peter Pan. Come on! Uha, det er uhyggeligt. Jeg er ikke vild med det, der sker. Men Klo har lagt en plan for et angreb mod Pans hule. Nu er det nat, og alle sover trygt og godt. Ingen ved, hvad der kommer til at ske i morgen, og det er slet ikke Peter og hans bande. Men Wendy har lagt helt andre planer. De har nu været længe væk hjemmefra, så... John og Marco, det er tid for, at vi vender læsen hjemme igen. Mor og far er meget urolige for, hvor vi flyder af. Vores hvad for noget? Vi tager os hjem i dag, selvom I ikke kan huske vores hjem. I følger bare mig. Du vil altså virkelig hjem, Wendy. Nå, men så god rejse. Men hvordan kan vi komme hjem? Klokken væk til væk. Peter og sur over. Det løser sig nok. Må ikke Peter har det åbent nu? Det må være. Morgenstund har guld i munden. Men hvad er det? Jeg kan høre det fjerne. Det er vel ikke Klos kværn og hans fæle rødder. De nærmer sig Peters hule. Uha! Klo må i hvert fald ikke få fat på dem. Det er den rene død. Åh nej! FC-rødderne går til angreb! Jamen, er det ikke et herligt syn? Goddag i skolen alle sammen. Goddag. Men jeg kan se, vi mangler Arsenal-lemmen. For aldrig fast i Peter Pan, vi får det satan. Nå, vi er selv ikke ked af det. Måske tog en plankepille fra at ud af jer. Vi kan ikke se Peter Pan dernede. Nej, det er stille. Sig ikke et ord til de rødder. Nå, hvem har vi her? De lille stinkbombe. Er du ny? Stinkbombe. Stik bare tilbage til form. Så vil jeg lægge besked til Peter Pan hurtigt på hulen. Jeg skal finde en metode, så jeg kan dræbe Peter Pan på.
om Peters plan. Han tror, han nu er den store hersker på Drømmeøen, men Peter har gjort klar til kamp. Imens har Klo diskuteret med drengene, som har nægtet at lade sig optage i MC-klubben. Konsekvensen er desværre, at de nu skal gå planken ud og drukne i havet. Wendy kan redde sine brødre, hvis hun vil være Klos spikertøs, men det tror jeg næppe hun går med til. Jeg kan mærke, der sker noget igen. Klo, den er god. Store for motorer. La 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 la. Lad drengene lide drukkendød. En efter en. Klo, Klo, den er god. Sæt i gang med barsbrødre. Klo, Klo, den er god. La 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 la. Klo, Klo, den er god. Du kan tro nej, din eneren med dit. Halt! Jeg skal lige se, at jeg har min fjelder fast. Har du problemer, så ring til Peter. Klo er knap så god. Hold kæft, jeg skal pisse. Hvor fanden er jeg henne? Så står vi endelig af med den eneren med dit. Godt gået, Peter. Nu kan vi endelig komme hjem. Men Peter, vil du ikke mere? Nej, jeg hører til her på Drømmeøen. Her bliver jeg aldrig voksen. Og jeg skal jo også tage imod de nye glemte drenge. Så farvel, Peter. Og tak for denne gang. Måske vi ses igen. Farvel, Wendy, John og mig. Det skal ikke undre mig, at vi ses igen. Bare kig mod månen. Se, hele historien endte godt. Alle kom hjem i sikkerhed, og Peter har endelig fået fred fra MC Klo. Fortællingen slutter her. Tak fordi I så med. Maestro! Thank you.